Hej og velkommen til Fotomalia. I dag skal vi kigge på noget helt andet end Photoshop. Vi skal kigge på noget, der hedder Gravatar. Og Gravatar, det er egentlig sådan en smart lille feature, der gør, at når man poster noget over på på internettet, skulle jeg sige, på forskellige blogs, jamen så tilknytter man sin e-mailadresse til, til sådan en lille avatar, der gør, at når man poster noget, jamen så får man vist sit billede. Og så er det lidt nemmere at finde rundt i sådan en diskussion, så kan man ligesom se, jamen, hvem har skrevet hvad, ved at man får vist et billede, stedet for det her lille ikon. Og det vil jeg lige vise jer i dag, hvordan man gør. Så kan det være, at I kan få erstattet jeres små anonyme piktogrammer her med et billede af jer selv, eller Homer Simpson, eller hvad I nu vælger at sætte ind som jeres gravatar. Men I går ind på den her side, der hedder da.gravatar.com. Og så skal I lige sign up, og det gør I ved at trykke på den her Get Your Gravatar Today. Så skriver I jeres e-mailadresse ind, og så får I lige sådan en e-mail tilbage fra dem. Og ja, så kan I så logge ind her, og så tilknytter man så sit billede herinde bagved. Nu skal jeg lige logge ind en gang. Og I kan se, det her lille billede, jamen det er det, der bliver vist, når jeg poster noget. Ej, undskyld, kommenterer på noget på blogs. Og det kan jeg så slette, eller jeg kan gå ind og sige, altså sætte nogle restriktioner. Hvis der nu var en, der valgte at vise noget frækt på billedet, jamen så kan man ligesom vælge at sætte de restriktioner. Jeg ved ikke, hvad der går ind og styrer det, altså om det er selve bloggen, hvor man poster på, der ligesom vælger, hvad der må vises af de her. Men jeg sætter den altid bare til det her. Og jamen her, add new image. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan det ser ud, når I logger ind første gang, men jeg er sikker på, at der kommer et eller andet med, at I skal tilknytte et billede. Men man kan gå ind og tilføje et billede her, vælge et fra nettet eller tage et med sin webcam. Og ja, det er faktisk en previous upload image. Ja, her kan man se mine tidligere billeder. Det er jo godt nok Kasper, der er der. Men så kan jeg vælge det her billede i stedet for Continue to the cropper. Og så beskærer man egentlig billedet, som man gerne vil have, det skal vises. Man får et lille preview af, hvordan man kommer til at se ud. Skidesmart. Crop and finish. Og det er G-rated her. Og så kan I se, nu er det her billede, der er knyttet til min e-mail i stedet for. Og det her masbo@gmail.com, det er jo så knyttet til mig, men den er faktisk case sensitive. Det vil sige, at hvis jeg kommer til at skrive stort M ude på en blog, så er jeg næsten sikker på, at den ikke ved, at det er mig. Jeg er faktisk ikke helt sikker på det, men det er i hvert fald den her e-mail, der passer til mit billede. Det kan I jo selv lige prøve at tjekke, når I begynder at poste med det her. Men jeg håber, I vil ind og lave lidt gravatars, så man kan se, hvem I er, i stedet for at I bare gemmer jer bag jeres små anonyme ikoner. Det er I selvfølgelig også lov til. Men prøv at lege med det. Det er rigtig cool. Og så ses vi i en anden video.